Hej. I dag vil jeg gerne undervise dig i stykke nummer 6 i Suzuki violinhæfte nummer 1. Og det er den, vi kalder majsang. Jeg plejer også at kalde den gøens sang, fordi den har nogle små bidder, som minder lidt om gøens kuggen. Prøv at høre den første her. Det lyder fuldstændig som gøen, der kukker. Så nede i reden, der har gøen siden en lille unge. Og den kan ikke helt finde ud af, hvordan lyder kuk endnu. Så den kommer til at gøre det omvendt, så den siger sådan her. Og morens sang er så. I den her lille historie om gøen, så er der også en gøgefar, og han kommer forbi en gang imellem og synger en rigtig fin melodi. Den er lidt længere. Den siger sådan her. Og alle de her tre små gøgemelodier, de er altså at finde inde i melodien, mere eller mindre gemt. Jeg prøver at spille hele melodien for dig nu, og det kan være, at du måske allerede kan genkende dem, begynder at genkende dem i hvert fald. Så prøv at høre gøens sang. Så første led i at begynde at lære den her majsang, som består af de her, eller indeholder de her gøgebider, det er simpelthen at lære de der stykker. Så det første sted, altså moderens sang, den vil jeg lige vise dig igen. Den ser sådan her ud. Så jeg lægger buen til opstrøg på min E-streng, og så har jeg to fingre parat. Jeg sætter dem lige parat over på A-streng. Og så løfter jeg dem lige her. Nu er de parat. Så siger jeg opstrøg på E og lander på 2A i nedstrøg. Ja, prøv igen. Opstrøg på E, nedstrøg på A. Sådan. Og det er så morens melodi. Ungens melodi, det var den, der var omvendt. Så den starter på A med to fingre. Jeg starter stadigvæk med opstrøg, og så når jeg har spillet 2A, så skal jeg over på E-streng. Se her. Opstrøg og nedstrøg. Sådan. Jeg prøver igen. Sådan. Og så havde vi altså farens melodi, som var lidt længere. Jeg sætter tre fingre op her til den. Så. Og nu skal jeg så løfte ned til første fingeren, og så skal jeg op til tredje finger igen. 2, 3. Jeg spiller den for dig. Jeg starter igen med opstrøg. Som du kan se, så først spiller jeg gå-noder. Gå, gå, og så løbe-noder. Sådan her. Så den kommer 3-1-2 gange først, langsomt og så hurtigt. Opstøj, nedstøj, op, ned. Sådan der. Så prøv du først at starte med at øve de her kukbider, mor, barn og far, melodi. Og jeg sender, hvis du ikke har noden allerede, det har du muligvis, men hvis du ikke har, så sender jeg den til dig, og så kan du måske prøve ind i noden at finde de her steder. Hvor er de henne, de her kuk-steder? God fornøjelse. Hej.